Så er jeg også selv ressourceperson, en støtteperson, hvor jeg tager ud og fungerer som besøgsven og besøger og lytter til vedkommende i 3 kvarter, uden at bruge et eneste religiøst begreb. Religion kommer kun på banen, hvis de selv har et ønske eller behov om at tale om nogle ting. Det er kun for muslimske patienter eller pårørende. Vi er der for alle. Det kan også godt være, at det er en familie med katolsk baggrund. Jamen, så hiver vi fat i den katolske kirke, som vi også har god kontakt til, og spørger, om der er en af præsterne derfra, der kan komme ud og besøge patienten eller pårørende. Det kan også godt være, at det er en borger med jødisk baggrund, der ønsker at tale med en rabbiner. Jamen, så tager vi også fat i det jødiske samfund og beder en derfra om at komme og besøge. 3 ting. Det ene er, at jeg som repræsentant for Folkekirken og som kristen troende på Vesterbro rækker ud til folk fra andre trostraditioner. Og det er, på Vesterbro har vi 5 moskéer, 7 folkekirker. Så vi laver sådan nogle besøgsrunder, hvor vi tager rundt og besøger hinanden. Og Ahmed har været med til at stå for det, og din forgænger Navid Baik har også stået for det. Og det, som vi nu arbejder på, det er og har gennemført sidste år og er ved at gennemføre igen, det er noget, vi kalder Tro på Vesterbro, som er et synagoge, måske kirkevandring for 6. klasserne. Og det er simpelthen med det formål at sige, vi har brug for at møde hinanden og komme ind i hinandens rum og fornemme, hvad det er, der foregår, for at være med til at modvirke den her opsplitning og polarisering, som ellers hele tiden finder sted omkring os i vores samfund i dag. Det betyder, det er rituel afvaskning og ligpåklædning. Man henter den afdøde, typisk fra hospitalets kapel, og kører ham eller hende til den lokale moské, hvis de har et særskilt lokale tilknyttet moskéen, hvor der er de her faciliteter. Man afklæder den afdøde. Der er nogen, der siger, at man skal bare lade begravelsen være fuldstændig vigtig, ikke noget overhovedet. Og så er der andre, der siger, at vi vil gerne holde mere ud af det, og det er så det, man gør. Vi kommer jo til at vi har allerede gjort lidt ud af, at vi har en gravsten med mere. Og I lægger også mærke til, at der er nogen, der bruger sten på selve stedet, ikke også? Og den afdeling, de har jo været i gang lidt længere, og derfor har de så fået den der sten der. Selve gravstenen, det er så der, hvor min mor valgte, og hun vil gerne have den her. I 1998 begyndte man at snakke om, at man skulle have en begravelsesplads her på Vestegnen. Og så i omkring 2001, der havde man det op i kommunalbestyrelsen i forhold til, at nu skulle vi stemme om, at man skulle have det. Og dengang var det jo Socialdemokrater, der styrede det hele. Vi havde en bykonge, der hed Kjeld Rasmussen. Kjeld Rasmussen, det var dengang Socialdemokrater var rigtig gode.